Hallo, det er Angela igen, og i det er de to store klasser af kristne, og det er den 29. juni fra vores Herren kommer. Jesus, jeg takker dig for dit ord. Lad os forstå det, og giv os din hellige ånd, i Jesu navn, du vil. Amen. I beværet er åbenbaringen 13, vers 3. Og jeg så, at et af deres hoveder var som såret til døden, men dets dødshug blev lægt, og hele jorderig fulgte undrende efter dyret. Åbenbaringen 13, vers 3. De forenede stater vil ikke blive alene om at følge pavedømmet. Roms indflydelse i de lande, som engang anerkendte dets herredømme, er langt fra at være tilintetgjort. I den sidste kamp i sabbaten bliver det specielle stridsspørgsmål i hele kristendommen. Verdsligeledere og gejstlige vil slutte sig sammen for at gennemtvinge helligholdelse af søndagen. Og hvis lempelige midler ikke kan gøre det, vil der blive udstedt meget strenge love. Det vil blive kraftigt understreget, at de få, som modsætter sig en kirkelig forordning og landets lov, ikke bør tolereres. Romakirken i den gamle verden og den faldende protestantisme i den nye vil benytte den samme fremgangsmåde over for dem, der ærer alle de guddommelige forskrifter. Den såkaldte kristne verden vil blive som et skuespil med store og afgørende roller. Mænd med magt vil udstede love, som tvinger samvittigheden efter pavedømmets mønster. Babylon vil få alle folkeslagene til at drikke af sin utugsharmes vin. Hver nation vil blive revet ned, og Maren 18, vers 6 og 7 citerer. Den tredje engels advarsel forkyndes med høj røst af en engel, der flyver midt oppe under himlen, og det skal påkalde hele verdens opmærksomhed. I denne strid vil hele kristendommen blive opdelt i to store lejre. De, der holder fast ved Guds bud og troen på Jesus, og de, der tilbeder dyret og deres billede og tager deres mærke. Skal kirke og stat med forenede kræfter vil forsøge at få alle, både små og store, rige og fattige, frie og trælle, om vejen 13 og 16, at tage dyrets mærke, vil Guds folk ikke tage det. Profeten fra Patmos så dem, som var gået sejrende ud i kampen med dyret og dets billede og dets navnstav. Stod ved bjerghavet med Guds harper i deres hænder, syngende Moses og lammet sang. Åbenbaringen 15, vers 2 og 3. Kan I se? Det var artiklen her, eller den lille andre stykke. Kan I se, hvordan vi kommer til at ske? Vi er på vej derhen. Jeg mener, i juli i dette år, 2022, vil der være en klimasabbat og mod i den stil. Og det vil være på en lørdag. Og mange kirker arbejder sammen. Og som sagt før, paven vil gerne være overhovedet for alle kirker. Vi ser, at profetierne opfylder sig virkelig for vores Gud. Værsgo. Herre Jesus, jeg takker dig for dit øje. Jeg takker dig, at du viser os, hvad der vil komme til at ske. Lad os være parate og lad os se, om det bliver sådan, og lad os til vores beslutninger i hver for sig selv, og giv os forståelse af selv, hvad der er ret og hvad der er forkert. Og giv os din hellige ånd, at vi kan forstå, i hvilken tid vi lever i dag. Og jeg vil lovprise dig og takke dig, og beskytte os på alle vores veje. I Jesu navn. Amen. Men jeg tænker også på Matthæus kapitel 24 og Esajas 24, der kan man sammenligne den til, hvor vi er i. Og den er temmelig enkelt til at forstå. En rigtig god dag. Hej.